Jeg har tænkt mig at gøre noget. Jeg har tænkt mig at starte en vlog. Jeg har ikke tænkt mig, at det skal være en daglig ting, men jeg vil gerne gøre det et par gange om ugen, for så vidt muligt. Grunden til, at jeg gerne vil gøre det, det er fordi, jeg godt kan lide at skabe ting. Jeg har altid godt kunne lide at få en idé, og så se den blive til virkelighed på en eller anden måde. Og på den her måde, så kan jeg have flere idéer flere gange om ugen og gøre dem til virkelighed. Derudover så sker der bare rigtig mange ting i mit liv lige nu. For eksempel er jeg lige blevet selvstændig igen, hvilket betyder, at jeg har en stor frihed til at gøre en hel masse forskellige ting og en masse projekter, jeg godt har kunne tænke mig at lave lang tid. Og jeg har en ny bog på vej, som kommer her i juni måned. Så en hel masse spændende ting, som jeg gerne vil indvillige jer i. Hvis du sidder og tænker nu, hvad fanden er ham, der sidder og snakker til mig, så er der helt kort min historie lige her. Jeg er født på en lille ø, der hedder Ærø. Det er den, der ligger lige der. Og det her det er mig på min første skoledag. Det havde virkelig vildt hårdt engang. Spole en god slet år fremad, og jeg har taget en bachelor i dans på Københavns Universitet og en kandidat i digital design og kommunikation på IT-universitetet. Jeg har også været flere gange på udvekslingsophold i USA, men jeg har ikke kun haft hovedbøgerne. For 4 år siden lavede jeg en blog. Den blev ret hurtigt populær, og det endte med, at jeg lavede en bog, som hed #proteinopskrifter. Men jeg har mere på hjertet end bare opskrifter. Jeg debatterer ivrigt sundhed, fitnesskulturen og digital kommunikation. Jeg lavede for eksempel billedserien #FitWithoutAbs, som var et slags opgør med det ensidige billede på, hvordan en trænet kvindekrop ser ud. Det var både danske og norske medier, og jeg var inde i Godmorgen Danmark og tale om billedserien. Opskrifteventyret er lagt lidt for hylden, og jeg fokuserer i stedet for på nye projekter, som optager interesserer mig og giver mulighed for at skabe noget, for det er virkelig det, jeg går op i. Og det er det, den her blog den er til. Den er en blog omkring min hverdag og mine tanker og det, der optager mig. Og det håber du vil følge med i. Derudover så har jeg en hund, der hedder Coco. Hun vil sikkert tit være med i bloggen, fordi at, hun larmer, og hun er ret nærgående. Det er en... Jeg har at gøre med en... Det er en chow chow, og hun er cirka 1 år og 6 måneder lige nu. Og hun kommer helt sikkert til at være en del med i vloggen, fordi hun er faktisk en ret stor del af mit liv, og jeg bruger en del tid på hende. Man kan forestille dig, at så bliver hun stoppet en del ud på gaden, fordi hun ligner en stor bjørn eller bamse. Men som sagt, jeg elsker at skabe ting, og derfor så vil jeg gerne begynde at lave den her vlog. Så det er altså grundlæggende, at jeg vil give jer et indblik i mit liv. Også bare fordi jeg har fundet ud af, at det er altid sjovt at kunne kigge tilbage på de her ting et stykke tid ud i fremtiden. Jeg har sgu en tendens til at glemme, hvad jeg laver nogle gange, og det kender I sikkert godt fra jer selv. Nu skal jeg hen til min kollega Linnea, hvor vi skal lave sådan en lille produktfilm for et nyt produkt, en af de virksomheder, jeg arbejder for, har fået. Og det gør jeg lige så snart, at det holder op med at regne. Farvel, Coco. Fucking Danmark, ikke? Hello you. Du er den første til at være med i en ny vlog. Yes. Behind the scenes på Bodylabs photoshoot. Chokolade. Det kommer til at se lækkert ud på video, men ser altid lidt messy ud i virkeligheden. Det ser mega klamt ud. Men det smager godt, og vi får lov til at spise det alle sammen bagefter. Survival kit med mango. Hvorfor har du egentlig købt en avocado? Fordi at det giver protein. En avocado. Den er der. Ej, jeg har skygger. Ja, så du skal holde den der. Der. 1, 2, 3, nu. Wow. Ja. Den mindre glamourøse vinkel, eller hvad hedder sådan noget? Bagsiden af foodporn, det er, at man laver et mega griseri hver gang, og så står man og gør det helt pænt igen, så det ser rigtig lækkert ud på videoen, men i virkeligheden er det faktisk rigtig klamt. Og det her er så, hvordan et køkken ser ud bagved optagelserne. Og det her, det er pænt i dag. Sådan ser det ud på kamera. Sådan ser det ud i virkeligheden. Never trust the internet. Når man arbejder. Der er aldrig nogen nøgne mennesker. Når man arbejder med Linnea. Skal vi få lavet en video? Ja. Sig farvel til dig. Farvel. Bye bye. Tak for det. Hej hej. Færdig med opgaven hos Linnea, og nu skal jeg egentlig bare hjem og gå en tur med hunden. Og ja, styr på den. Skal jeg lade den stå åben? Ja, tak. Ja.
folk synes, man er skør, når man går og snakker med sig selv til sådan en kamera. Hvad fanden har jeg kørt i for at få min cykel til sådan noget? Hej, Coco Bear. Hej. Hvad så? Hvad så? Skal vi ud og gå en tur? Skal vi ud og gå en tur? Skal vi gå en tur? Stop. Værsgo. Det måske bedste ved at have en hund, det er, at man bliver tvunget til at komme ud og gå, selvom man måske egentlig ikke har lyst. Og det er som regel næsten altid rart at komme ud og gå en tur. Og bare få lidt sådan et peace of mind og lidt fred og ro. Det er bare sådan noget, man ikke gør normalt, vel? Medmindre at i hvert fald ikke flere gange om dagen. Og det her, det tvinger en lidt til at gøre det. Nogle gange, når man så er rigtig træt, så er det til gengæld også ikke så fedt. Klokken er 18:58, og jeg skal i gang med at redigere den film, som vi optog tidligere. Så det vil jeg gøre nu, og indtil da, vi ses.